Hvorfor skal jeg ikke sidde med den? Nej, men ikke nu. Jeg tror, det er bedre, hvis jeg sidder med den. Ja, jamen, den tager vi op først, fordi vi laver lidt sådan en form for intro, ja. Det som vi plejer. Goddag alle sammen, og velkommen til Poop in a Box. Pop in a Box. Jeg har glædet mig som et lille barn. Han har været forfærdelig. Jeg har været forfærdelig. Forfærdelig. Hver dag ned og kigge i postkassen. Ingen sæde. Og efter 2 uger har vi endelig fået Pop in a Box. Det er den der Funko Hall, vi lavede, eller Geek Hall. Vi skulle egentlig have haft 6, og 3 af dem, vi godt vidste, hvad var, og så de 3 mystiske, der er her. Men de 3, vi godt vidste, hvad var, dem fik vi til at starte med. Og så har vi så ventet på den her. Hvis I ikke ved, hvad Pop in a Box er, så er det ligesom at... Ja, det kan du lige forklare. Det er ikke så god, så yeah. Det er en online subscription, hvor det er, du melder dig op fra 1 til 12 pops, hvor det så er, at du betaler for dem, og så krydser du af, hvilke pops du vil have, og hvilke pops du ikke vil have. Og så hver måned, så modtager du så det her antal pops, du har valgt, og så burde det være nogen, du gerne vil have, men nogle gange kan man være lidt uheldig, har jeg hørt fra dem over i USA, og tryk, at de allerede har købt noget, efter den er blevet sendt, og så ender man med at modtage noget, man allerede har købt. Det burde ikke være chancen hos os. Jeg var nervøs, da jeg så den her boks, for at kasserne de var smadret. Men fordi vi også har en Batmobil fra 1966-kollektionen på vej, så vidste vi ikke, om det var den, eller om det var Pop in a Box. Så vi har aftalt, at nu har Malou lige tjekket i forvejen, hvad det er. Men der er en af os, der ved, hvad der er i boksen. Og så skal det som Malou nu, så hun skal så komme med hints. Og så skal jeg som jeg gætte. Okay, lad os starte med den første. Du sagde, at der var en, der i ville nok komme til at give væk som gave. Ja, det skal lige siges, at vi har fået den her idé fra 2 YouTubere, der hedder 2 Geeky Guys, som også får Pop in a Box, og bagefter så konkurrerer de så om, hvem der skal have de der pops, men eftersom vi bor sammen, så giver det ikke rigtig nogen mening. Men lad os prøve. Okay. Du, så gætter jeg. Tag den, du tror, der vil være dårlig først. Den, jeg tror... Okay. Ja. Det her, det er fra Disney-kollektionen. Det er Mowgli. Nej. Nå. Det er en serie, vi var begyndt at samle på, men som vi så ikke ville samle på alligevel. Vi har allerede den her figur, bare i den originale. Og vi har figuren, der matcher til. Er det Pumpkin King? Nej. Den originale. Det er den Tinkerbell. Nej. Ja. Den, der passer til, er nede på random hylde. Woody. Har vi fået Woody? Nej. Prøv, jeg må ikke kigge. Den passer til. Buzz Lightyear? Ja. Allige, den er mega fed. Ja, den er alle fed. Lad os lige prøve at pakke den op og kigge på den. Forskellen på den her, den vi allerede har, er, at den her, det er fra 20 års jubilæumsudgaven. 20 år. Jo. Og den har så fået den her lille, ja, hvad hedder det? Hans lille rumhjelm er på i forhold til den, vi allerede har. Men vi har den originale fra den første kollektion, som faktisk ikke bliver lavet længere. Ja. Så dem er vi lidt glade for. Ja, vi har både originale Woody og originale Buzz. Og dem er vi lidt glade for end den nye kollektion, så der er faktisk ikke mening, vi vil samle på. Altså, alt lige, så er den her hjelm en mega fed detalje, og den er tung, og paintjobbet, det er rimelig godt. Det er en vildt tung pop. Ja. Det må være hjelmen. Ja. Den har faktisk bedre paintjob end den originale. Okay. Okay, den næste. Jeg tager den, jeg tror, du bedst kan lide til sidst. Okay. Den næste er... fra Pop Movies. Pop Movies? Ja. Oh. Det er fra en animationsfilm. Det her det er en af dem, jeg puttede på listen, fordi jeg rigtig, rigtig gerne vil have en af de andre fra kollektionen. Så derfor vil jeg have hele sættet. Jeg er helt væk. Det er fra Shrek. Er det æslet? Ja. Den er rigtig, rigtig sød. Ej, hvad han kan jo. Han har det der typiske store smil. De der store tænder, som æsel har i filmen. Han er i hvert fald ud. Han er sød. Jeg vil så gerne have Puss in Boots. Derfor valgte jeg, at jeg vil have hele Shrek-kollektionen. Og det gør mig ikke noget, at det er æsel, der kommer først, fordi han er en super fed karakter. Ej, hvad han kan jo. Han vejer ikke så meget, men han er kær. Må jeg prøve at se ham?
Han er jo meget enkel, og enkelt er han jo ikke, men i forhold til Paintjob er han en meget enkel karakter. Skal vi tage den sidste? Ja, lad os tage den sidste. Okay. Det er så den, jeg glæder mig allermest til. Jeg tror, det er den, du bliver glædest for. Det er fra Pop Games. Britain. Nej, der, jeg kan se, der er en lille bule på kassen. Det er fra samme kollektion som Breton. High Elf. Nej. Dovahkiin. Nej. Alduin. Nej. Nå, okay, så det er fra Elder Scrolls Online. High Elf. Nej. Dark Elf. Nej. Hvad har I ikke gættet det? Nej. Eller jo, det havde vi gættet, men det er ikke det. Nord. Ja. Og han er cool. Jeg tænkte nok, det var den, du ville blive gladest for. Men prøv at se hernede. Der er sådan en lille hak i æsken. Det er ikke alt for galt. Det er noget, vi kan overleve med. Nu er vi jo nogen, der har næsten alle vores figurer inde i æsken. Men, ja, der er nogen, der tager dem ud. Altså. Vi har også nogen af vores ude. Men det er begrænset, hvor mange. Okay, det synes jeg var tre gode pops. Jeg troede dog, at der ville komme noget til DC eller Marvel. Jeg skulle lige til at sige, at det var dig, der blev ved med at sige, der kommer sikkert kun Disney. Jeg kan ikke overleve. Ej, hvor er det fede detalje, hans shadenhorn der. Okay, den her, den har virkelig, virkelig, virkelig godt paintjob. Øksen, den hænger lidt. Men det er fordi, det er en slat øks. Og der kommer close-up billeder. Men den er virkelig, virkelig cool. Det er en af de mere detaljerede pops. Den er jo dejligt tung. Må jeg prøve at se? Han er rigtig godt skulpt. Man kan se rundt om på både håret, omme bagpå, på tøjet, inden bag ved øksen, hvordan der er detaljer i sculpting. Man kan så også se, hvordan det ser ud, som om der er lidt lazy med paintjob. Det er, som om der mangler maling nogle steder. Men er det lige en rigtig, rigtig fed figur med masser af detaljer, og den er tung. Det er en rigtig, rigtig flot figur. Og så har du noget mere til din gaming addiction. Den kommer også ned på random hylde. Det var alt, hvad vi havde lige nu. Hvis I gerne vil se mere af Pop in a Box, så skriv ned i kommentarerne, eller bare skriv et eller andet til mig, for jeg bliver så glad, hver gang jeg får en kommentar fra jer. Som et lille barn. Og så skal jeg lige huske at smide et like, for det er vores måde at vide, at I vil gerne have mere af det her på. Virkelig show off. Dem alle sammen. Det synes jeg var en god ting. Det kan godt være, at boksen den kom lidt smadret, men det vil jeg ikke sige, at Pop in a Box er skyld. Hvis I gerne selv vil ind på Pop in a Box og prøve at have det her, så har vi et link nede i description, og så får I, 20%? 10% eller 20% på jeres første ordre. Det skal lige siges, bare lige for en god ordens skyld, hvis det er, I melder op via det her link, så er det I sådan en win-win situation. Vi får 25% til en gratis pop, og I får et vist antal procent af jeres første ordre. Så det var bare lækkert. Så husk, gå ned i description, brug linket, hvis I vil have det. Nu ved jeg ikke, hvad interesseret I er i pops. Vi fik rigtig, rigtig god respons sidste gang på vores pop-video. I forhold til, at alle subscribers stort set er gamere. Men se, der er lidt med gaming her. Nu kan I være lidt tilfredse. Men det var alt for i dag. Tak fordi I så med, og vi ses.